Hej, jeg hedder Kent Hansen. Jeg er dansk seniormester i cykelcross. Jeg er 20 år gammel og bor i Haderslev. Vi er på besøg på Kentens arbejdsplads, Bikebuster i Kolding, hvor vi igen vil forsøge at forklare os forskellen på en crosscykel og en mountainbike og en racercykel. Værsgo, Kent. Lad os starte med at kigge på en mountainbike, som de fleste kender. Den har stive bremser, brede dæk, og det er hydrauliske bremser, skal jeg lige huske at nævne. Hvis man ligesom kort skal sammenligne med en crosscykel, hvor de fleste nok siger, at det er nok det, den minder mest om, så tager man fejl. Så man kan se, dækmæssigt er der noget smallere dæk på crosscyklen. Men også rent hjulstørrelsesmæssigt. Der har du 28 tommer hjul her og 26 tommer hjul på de fleste mountainbikes. Og så igen med bremserne. Det er fældbremser, der bremser op på fælden, hvor det ikke er skivebremser. Hvis man skal have en cykel, hvor man kan sammenligne 100% med, så er man faktisk over en racercykel som den her. På en crosscykel er det det samme hjul, man bygger, dog monterer man nogle andre dæk. Rent gearingsmæssigt er det en lille smule lettere gear på en crosscykel i forhold til en landevejscykel. Fordi farten er lidt lavere. Styr, sadel og så videre er det samme. Nu er det jo ikke lige din cykel, du står med her. Forskellen på den cykel, du står med her, og så den cykel, eller de cykler, som du kører med. Kan du sige kort, hvad det er? Jamen, altså, som basis kan man sige, at den er lettere, den jeg har. Den er lavet en anden materiale. Det her, det er almindeligt. Dem, jeg kører på, de lavede gulvfirma. Jeg kører med nogle andre type dæk. De er lignende fast på fælgene, de dæk, jeg kører med. Det er faktisk det system, som der står lige her. Det sidder bedre fast i forhold til traditionelt dæk, når man kører med lavere dæktryk, som er nødvendigt for at opnå optimalt greb. Ellers så er mit gearskifte elektronisk på min løbecykel, og så kører jeg med en vandmåler her nede i pedalerne.